Nå, jamen, nu skal jeg lige prøve noget PVO, og så pre-workout. Jeg ved ikke rigtig, hvad smag det er, eller sådan noget, men det bliver spændende. Jeg skal lige prøve at tage en sniffer til. Syntetisk, ja tak. Jeg ved ikke. Røv? Eller sådan. Nå. Nå, men skål. Håber jeg overlever. Det smager bedre end det lugter. Hvad fanden er det? Hvad er det for en eftersmag? Åh, kæft, den dårlig, den her. Hvordan kan man lave noget, der dufter sådan syntetisk og smag og røv? Det er fandme et jobland. Nå. Ikke forklare, hvad det smager af, eller hvad eftersmagen er. Men det er fandme ringen. Det er sådan lidt mukken og røv, blandt med noget bær. Røvbær, tror jeg måske. Eller også er det... Jeg ved sgu ikke lige, men det er i hvert fald mukken røv og sure bær blandet med dårlig smag og et eller andet meget lidt opblandet saftevands farve med skum på toppen, så man skulle kraftedeme tro, det var øl samtidig, men det er det ikke. Det er pre-workout. Ud at træne jo. Nå, selvom jeg kommer igennem det her. Tak fordi I så med. Jeg tror allerede det er...